skal spille for jer i dag, og det har vi glædet os rigtig meget til. Så tænker jeg lige, at vi vil introducere banen. Vi har Christoffer på bas. Så har vi Jeppe på trommer. Og så har vi vores kapelmester på klaver, Emil. Jeg synes, det er rigtig fint, at Emil har fået jer til at præsentere. Ja, tak. Det var vi glade for. Så er det Emil også.